genetisk talent, og så er der talent, som man får af sine sociale omgivelser, som man udvikler senere. Som udgangspunkt bliver man sat i verden med sin forudsætning, og så er det så ens miljø omkring en. Det sociale, det fysiske, det psykiske miljø, der afgør, hvad man udvikler af det talent. Så det er utrolig vigtigt, hvilket miljø man sætter sig i. Og der kan man hurtigt havne de forkerte steder, men man kan også havne de rigtige steder, hvis man respekterer sig selv og elsker sig selv. Og især hvis man møder nogle lærere, som hjælper en til at respektere sig selv. At sådan, skal gå i dialog med eleverne, respektere eleverne. Hvis eleven så sig som ligeværdig med læreren, så vil eleven blive lige så dygtig som læreren. Hvis ikke bedre, så vil læreren ende med at kunne lære noget af eleverne. Samtidig er Næstved også budt på en grad af ro og fred. Så det har også været en plads til fordybelse i forhold til det her med at være kreativ og skabe sin egen bevægelse.